Hvor gemmer alt legetøjet sig, mon? Her? Jo, her. Midt i Horsens centrum. Lige her i Bytorv Horsens. I en af Danmarks største legetøjsbutikker. Kids Cool Shop er 1400 kvadratmeter fyldt med oplevelser og legetøj. Med alt inden for legetøj til børn og legeglade sjæle. Med et kæmpe udvalg af legetøj fra alle de kendte mærker. Du finder også et lille legetøjsmuseum bagerst i butikken med sjove historier fra da mor var dreng. Og hvis du tør, kan du også hilse på den kæmpe store interaktive dinosaur T-Rex, som bor i butikken. Kids Cool Shop. Alt i legetøj og personlig betjening for ekspedienter, der selv elsker at lege. På gensyn i Kids Cool Shop i Bytorv Horsens.